gør nogle flotte, flotte malerier og tegninger. Er det meget på? Hvad var det, Anna? Hvad er det? Der sker rigtig meget i starten af et menneskes liv, fra det fødes og til det er 3 år. Og de ting, der sker, lægger sporene for, hvordan det her menneske kommer til at leve sit liv. Hvad det bliver for et menneske, hvilke værdier det får, hvilken selvopfattelse det får, og hvordan det forholder sig til verden. Jeg har skrevet sådan en meget lille bog, og det er en pointe, at det skal være en lille bog, fordi den er så let overskuelig og hurtig at læse. Det, jeg har tilstræbt med bogen, er at give pædagogen en forståelse for, hvad det er, der har stor betydning for børnene. Børns udvikling, børns fornemmelse af selv, er drevet af tætte relationer til nærværende voksne. De voksne, de skal guide barnet, de skal gå foran barnet, de skal fortælle barnet om verden, de skal passe på det her barn, og de skal indgå i de sammenhænge, som børnene indgår i. Samtidig så skal legen have et læringselement, så vi kan få det, vi kalder leg og læring. Og det kræver også voksne, der er en eller anden forstand er med til at rammesætte de her ting. Det har vi haft svært ved i Danmark i mange år. Vi vil helst ikke blande os i børns leg. Det tror jeg bare, vi er nødt til at gøre med de yngste børn. De er ikke på samme måde som de ældre børn i stand til at gøre de her ting selv. Jeg har skrevet den her bog til pædagoger, til pædagogmedhjælpere, til pædagogiske assistenter, til dagplejere, til forvaltningsfolk, til alle mennesker, der er involveret i 0-3-årsområdet. Jeg håber, at de ved at læse bogen får en større indsigt. Jeg håber, at jeg på den måde kan formidle forskning, som er til at overskue, og som giver dem et indsigt dels i barnets udvikling, og dels i den pædagogik, man kan tilrettelægge på baggrund af barnets udvikling. Og som er noget lettere at læse de her 40 sider, end at læse 250 siders afhandling.